Vi skal have om social arv i det senmoderne samfund, og vi skal igennem 3 punkter. Vi starter med at tale om socialgrupper, herefter taler vi om social arv, og så endelig så taler vi om social arv i det senmoderne samfund. Vi skal høre fra optimisten Giddens, som mener, at det er blevet nemmere selv at bestemme sit eget liv, selv at forme sit eget liv i det senmoderne samfund. Men så skal vi også høre fra pessimisten Pierre Bourdieu, som mener, at den sociale arv stadigvæk spiller en stor rolle i det senmoderne samfund. Men først altså til socialgrupperne. Socialgrupperne inddeler danskerne ud fra deres placering på arbejdsmarkedet, sådan så vi øverst i socialgruppe 1 har dem med de høje stillinger. Det kan fx være læger, eller selvstændige med over 20 ansatte, eller folk med en akademisk uddannelse. I socialgruppe 2, der har vi selvstændige med færre ansatte mellem 6 og 20, og sådan noget som folkeskolelærer. Og i socialgruppe 3 har vi for eksempel selvstændige med mindre virksomheder, hvor de har op til 5 ansatte. Socialgruppe 4, der har vi dem med de kortere uddannelser. Det kan fx være kontoransatte eller håndværkere, som fx murer eller elektrikere. Og endelig i socialgruppe 5 har vi dem med meget kort eller ingen uddannelse. Det er for eksempel buschauffører eller rengøringspersonale. Umiddelbart kan det virke som nogle ret forskellige mennesker, man kommer sammen i de samme grupper. Men det har vist sig, når man undersøger det, at de her mennesker er meget ens, når det kommer til hvilke levevilkår de har. Inden for hver af grupperne er man ret ens, når det kommer til sådan nogle ting som indkomst og formue, boligforhold, uddannelse, hvor høj grad man bliver ramt af arbejdsløshed, og hvordan man opdrager sine børn. Så lad os prøve at se på lidt statistik over det. Her har vi en tabel over de materielle og sociale vilkår blandt 11-15-årige skoleelever, og det er inddelt efter hvilken social gruppe de kommer fra. Det kan vi se heroppe. Så her har vi børn af læger og direktører, og hernede i socialgruppe 5 har vi børn af ufaglærte arbejdere, og så har de kommet en ekstra socialgruppe på, som er børn af forældre på overførselsindkomster. Og nedad her kan vi så læse noget om deres materielle og sociale vilkår. Lad os først fokusere på de her 3. Her kan vi se et klart billede omkring de materielle vilkår på tværs af socialgrupperne. Vi kan se, at jo højere socialgruppe man er i, jo højere tendens har man til at have bil i familien, og jo højere socialgruppe man er i, jo højere tendens har man til at have sit eget værelse. Det kunne sige noget om de boligforhold man lever under, om man har et hus eller en lejlighed, og jo højere socialgruppe man er i, jo større tendens er der til, at man har været på ferie med sin familie. Hvis vi så kigger ned på de sidste 2, så har vi også noget om de sociale vilkår, man lever i på tværs af socialgrupperne. Vi kan se, at de højere socialgrupper går i mindre grad ud 3 aftener eller mere om ugen, hvor det stiger nedad, så jo lavere socialgruppe man er i, så vil man oftere være ude mindst 3 aftener om ugen. Her kan man tolke statistikken til, at det måske afspejler en normskel på tværs af socialgrupperne, så der i højere socialgrupper muligvis er en norm om at blive hjemme og lave sine lektier og være sammen i familien, mens der er en mere løs norm i de lavere socialgrupper, hvor man gerne må tage ud om aftenen. Det er en tolkning, som kunne forklare det billede, vi ser. Og så hvis vi kigger hernede, om man har været udsat for mobning, så kan man også se, at jo lavere socialgruppe man er i, jo større andel er der af de unge, som har været udsat for mobning. Så det siger altså lidt om de sociale vilkår på tværs af socialgrupperne. Lad os kigge på det, vi kalder social arv.
Når man taler om social arv, så mener man det, at ens livsforløb ofte er kraftigt påvirket af det miljø, man vokser op i. Man siger derfor, at barnet arver og viderefører de normer og værdier, som det møder i opvæksten. Og det fører til, at barnet det vil tendere til at indgå i cirka samme social gruppe som dets forældre. Og den her sociale arv, den kan man tale om både er positiv og negativ. Sådan så at børn af forældre i de højere sociale grupper, de vil nyde en positiv social arv. Forstået på den måde, at deres forældre måske har en højere uddannelse, sådan så de kan hjælpe med lektierne. De har måske også mere overskud i det daglige, sådan så der er ro og tid og overskud til at hjælpe med lektier. Og så er der måske også en norm i huset om, at der bliver talt, som man siger, politik over aftensmaden, som også lærer barnet noget. Når man så kigger på de lavere sociale grupper, så taler man om, at der er en negativ social arv, som står i vejen for, at barnet det kan komme op i en højere social gruppe. Og det kan være sådan nogle ting som at de vilkår man vokser op under er præget af, at forældrene de har en lavere uddannelse, så de har svært ved at hjælpe med lektierne. De har måske også mindre overskud og har en mere presset hverdag, så der er ikke den ro til at støtte barnet, som der er i mere velstillede familier. Og så er der måske også en anden norm i huset om, hvad der bliver talt om. Der bliver måske talt mindre om kunst og kultur og samfundsforhold. Ting, som kan være med til også at danne barnet og hjælpe med til at opnå en højere social gruppe. Så der er forskellige omstændigheder ved ens opvækst, som kan påvirke den socialgruppe, man ender i. Men en sammenhæng er meget tydelig, og det er sammenhængen mellem forældrenes uddannelsesniveau og barnets karaktergennemsnit. Så lad os prøve at se på det. Her har vi en oversigt over eksamensresultat gennemsnittet på de gymnasiale uddannelser i 2011 fordelt på den højst fuldførte forældreuddannelse. Så hvis man kigger under STX, så kan man se, at hvis den højeste fuldførte forældreuddannelse er grundskole, jamen så får man, eller så var eksamensresultat gennemsnittet, det var på 5,7. Så er det gennemsnittet for de elever, som havde forældre med en grundskole som deres højeste uddannelse, det var 5,7. Og så stiger det, jo højere uddannelse forældrene har, som vi ser herover, jamen jo højere gennemsnit har tenderer børnene til at have. Og det samme, det er et rimelig tydeligt billede. Det samme billede er gældende i HTX. Det stiger, jo højere uddannelse forældrene har. Og også her stiger og stiger. Så en hypotese om, at jo længere uddannelse forældrene har, jo bedre karakter får børnene, den bliver bekræftet af det statistik, det billede vi ser her. Hvorfor interesserer vi os overhovedet for alt om det om social arv? Det gør vi, fordi vi gerne vil have social mobilitet i samfundet. Så lad os se på, hvad det er. Social mobilitet, det betegner et samfunds evne til at tillade mønsterbrud. Og hvad er så mønsterbrud? Jamen et mønsterbrud, det er når et barn eller en ung formår at bryde den sociale arv. Og her tænker vi typisk i positiv retning. Så det vil altså sige, at en mønsterbryder er en, som opnår en højere social gruppe end det, som forældrene havde. Så hvis et samfund har mange
borgere, som ender i en anden socialgruppe, en højere socialgruppe end sine forældre, så siger man, at samfundet har høj social mobilitet. Og hvorfor er det så noget, vi gerne vil have? Jamen, der kan man fokusere på 2 punkter. Man kan sige, at det er retfærdigt, at samfundet er præget af social mobilitet, ud fra en tanke om, at man som barn eller som menneske i vores samfund skal have lov til at bestemme sit liv selv. Det skal være barnets valg, der afgør, hvilket liv det får, og ikke forældrenes baggrund. De omstændigheder, som barnet er opvokset under, skal ikke afgøre, hvilket liv det er muligt for en at få. Så det er en tanke om retfærdighed. Der kan også være en tanke om økonomi, så at der er mange talenter, der er måske mange gode læger og gode direktører gemt i de lavere socialgrupper, og det er simpelthen bare økonomisk fordelagtigt, at de også kommer op og får en højere uddannelse, så de kan bidrage rigtig godt til samfundet. Så nu ved vi, hvad social arv er, og vi ved også, hvad social mobilitet er. Nu skal vi prøve at se på, om der er kommet større social mobilitet med skiftet til det senmoderne samfund. Det vil sige, om det senmoderne samfund i højere grad tillader, at man bryder den sociale arv. På spørgsmålet, er det nemmere at bryde den sociale arv i det senmoderne samfund, kan vi finde 2 svar. Der er optimisterne og pessimisterne. Optimisterne kender vi ved Giddens, som siger, at der er højere frihed i det senmoderne samfund, fordi vi bliver frisat fra de traditionelle roller, og vi kan nu forme vores eget liv. Det er ikke perfekt, men der er en højere mulighed for at forme vores eget liv. Pessimisterne siger, at det senmoderne samfund kun giver en illusion af frihed. Det er stadigvæk præget af klasseskel, og det er en, som hedder Pierre Bourdieu, som vi hører om her. Men lad os først høre om Giddens. Giddens taler om, at det senmoderne samfund er præget af en aftraditionalisering. Vi bliver frigjort fra slægtens bånd, og fra kønsrollerne, og fra de tidligere klasseroller, så nu har vi en højere grad af individualisering. Vi kan være instruktører i vores eget livs film, vi er frigjort fra vores forældres normer og værdier, vi kan skabe vores egne. Så han siger, at den sociale arv spiller en mindre rolle i det senmoderne samfund, og der er bedre betingelser for social mobilitet. Det er Pierre Bourdieu uenig i. Lad os se, hvad han siger. Pierre Bourdieu mener, at den sociale arv stadigvæk betyder meget i det senmoderne samfund. Vores livsmuligheder er stadig stærkt påvirket af vores forældres position i samfundet. For når vi vokser op, så arver vi en ulige mængde af kapital fra vores forældre. Hvor kapital ikke bare skal forstås som, hvad vi har i banken. Det er mere abstrakt. Det er ressourcer, vi kan benytte til at skabe et godt liv for os selv. Så man kan både arve økonomisk kapital, som er indkomst og penge, det som Joachim von Anden har inde i sin pengetank. Så kan man også arve kulturel kapital. Det er mængden af, altså den uddannelsesniveau, den viden og den kulturelle kode, der er i hjemmet. Den kulturelle kode, det er ligesom en forståelse for høflighed og hvordan man taler på de bonede gulve og opfører sig de fine steder, sådan som man siger. Og man siger også, om man kommer fra et hjem med klaver. Det er den kulturelle kapital i hjemmet. Og så er der også i hjemmet en social kapital. Det er, hvem man kender. Det er familien. Hvilken position har de? Har man en ven som administrerende direktør, som lige har brug for en til at komme i praktik? Har man et netværk af folk, som forældrene arbejder med, som man kan benytte til noget, til sine egne mål? Jamen, det er også en kapital, man kan besidde, som børnene kan få gavn af til at skabe deres liv. Så i højere samfundsgrupper, der vil der være mere økonomisk kapital, men der vil også være typisk være mere kulturel kapital og mere social kapital, og det kan børn af de højere grupper, i de højere samfundsgrupper, det kan de bruge til selv at få en høj placering i samfundet. Hvorimod der i de lavere samfundsgrupper er mindre kapital, og det hindrer de børn i at bryde den sociale arv. Så Bourdieu siger til Giddens, se nu på statistikken, vi kan se, at forældrenes baggrund påvirker, hvilke muligheder børnene har, hvor børnene ender.
Så Bourdieu og Giddens har forskellige svar på spørgsmålet, om der er en højere grad af social mobilitet i det senmoderne samfund.